Hej så alle sammen. Velkommen tilbage til en ny YouTube-video. Jeg har ikke lavet en i sådan 3 år. Så that's tough, man. Men i dag skal vi lave noget pakrøg 2. Yeah! Get in! Så jeg skal vise jer, hvordan man laver røræg, fordi jeg er så god til det. Så den første ting, man skal bruge til at lave røræg, specifikt pakket røræg, det er selvfølgelig nogle æg. Og der er lige et par her. Så kan man bruge noget olie, smør eller margarine. Til det, jeg bruger bare det her. Altså det er til at... det er til at, så det ikke sidder fast på panden. Nå ja, vi skal også have noget mælk. Man kan også bruge vand. Men mælk er ret meget bedre. Så skal vi have en pande, man kan lave lortet på. Kan man også have en skål. Ellers bliver det lidt svært at mixe det. Så det man skal gøre, ikke også? Hvis det ikke er for meget fast lille hjerner, ikke også? Jeg ved godt, det er svært for jer. Man tager et æg. Et æg. Kun et æg. Og så... Så kører vi skud. Så smider vi det i skraldespanden. Meget affaldet, fordi vi er økovenlige. Vi er ikke miljøsvin, okay? Så tager vi et til æg. Gør det der. Så gør jeg sådan der. Og så bum bum. Så har vi et til æg. Det må ikke slet ikke det her. So cute! Kan vi sådan der. Hvis der er nogle stykker af sådan æggeskallen, der falder ned, så tager man æggeskallen, man har tilbage. Fuck. Og så skubber man det op. Der er et kæmpe stort stykke. Sådan der. Så skubber man det op i det stykke, der er her. Man kan godt bruge mere end 3 æg, men for mig, så er det bare det basic mængde. For jeg synes, det er sådan 2 er for lidt, 4 er måske lidt for meget, 3, det er meget godt mængde af æg. Man skal altid huske at vaske sine hænder, fordi der er mulige fis i sådan æg, der kan sådan gøre dig syg eller et eller andet. Får du sådan Ebola eller noget. Nå. Når man har taget 3 æg, så skal man ikke tage flere æg. Så skal man også huske at putte det tilbage i sit køleskab, ellers bliver ens mor meget sur på en. Og så skal man også lige finde et ske. En spiseske. Finde bolden her. Nå. Det man gør nu, man tager sit mælk eller vand, det er lige meget hvad. Jeg tror også godt man kan bruge skum. Ikke skum, hvad hedder det der, man laver til at lave flodskum i. Det har min mor sagt man kan, men det har jeg ikke prøvet før. Så vi siger bare med mælk. Og det her er bare helt normalt. Helt normalt mælk. Der er ikke noget specielt om det. Det er bare mælk fra en kogspatter. Basic mælk. Det man gør er, man putter 2 spiseske mælk i for hvert æg. Så 2 spiseske. Man kan også bare wing det bare sådan heldig, hvis man har lyst, hvis man er dårlig, men nu bruger man lige sådan en her, fordi vi skal være lidt fancy i dag. Det man skal gøre nu, det er også ret vigtigt, så følg med. Så har man sin røræg og sin mælk, eller ikke røræg, bare æg. Så de bliver sådan nemmere at scramble. Og så scrambler man sine eggs.
sprede det der. Måske lidt meget mælk i, men... Så tænder man komfuret på 9. Det er en mærkelig lyd. Det er lige meget. Det man gør, så putter man sin margarine eller smør på. Ikke for meget, bare lige sådan til hele panden. Så venter man kommer det lidt rundt i sin pande. Putter man den ned igen. Så venter man lige lidt. Man skal ikke vente for lang tid, fordi så bliver det lidt, så kan man ikke bruge det. Men man skal lige vente indtil det sådan begynder at boble lidt. Det bobler lidt endnu. Så er jeg puttet det i. Og så tager man sådan en her. Og så begynder man at røre lidt rundt i sin røræg. I hvert fald her røræg. Når nu man har rørt lidt rundt i det i sådan 1 minut, så ser det sådan her ud. Ja, nogenlunde sådan her ud. Det kommer an på sådan panden og komfuret og alt muligt. Men de fleste folk vil rigtig tage det af nu. Men jeg er ikke de fleste folk, fordi jeg er autist. Og jeg har lyst til, at de her skal være dejlige, sprøde og brune. Jeg kan bedre lide, når de har sådan lidt, hvad hedder det, haløjser på det. Det kan jeg personligt bedre lide. Ja. Så er det egentlig tid til at finde en tallerken frem. Så den her er god nok. Så tager man noget bestik, vand. Bum, bum. Så går man over til sin røræg igen. Så slukker man, sådan her. Så slukker man for komfuret, og så skal man bare putte rørægget op i tallerkenen. Ja, den der, det var det. Vi skal lige have en sidste test. Før man gør det, så putter man lige panden herover. Man putter varmt vand i. Jeg ved ikke hvorfor, men det skal nu mig bare. Så kan man egentlig bare lade det ligge der i lidt tid, indtil man har spist sin røræg, og så kan man tage det op efter. Og med den her, man skyller det lige af, og så putter man bare op på skøn. Så har man sit røræg, og så skal man lige prøve at... Man kan også godt putte salt og peber på, men det gider jeg ikke lige nu. Så man tager et stykke. Det er ret godt. Det var det. Vi ses. 雪花飘飘，北风萧萧，天地一片苍茫。